I denne video vil jeg give jer et kort overblik over konceptfasen i Vasari. Det, der er vigtigt for at få en værdi af at arbejde med de her elementer, det er, at man kan dybest set arbejde på fire forskellige niveauer. Kontekst, form, facade og placering af rumfunktioner. Den måde, det fungerer på, og som I kommer til at arbejde på, er, at her i Vasari, hvor vi arbejder i konceptfasen, der arbejder vi dybest set med en simpel kontekst. Den får I udleveret sammen med jeres kompendie. Og det første vi gør, det er simpelthen at begynde at arbejde med at skabe nogle simple volumer og begynde at lave nogle simuleringer af de her volumer, både med henblik på energi, facade, hensyn til rumplacering inde i vores hovedgeometri her. Så den måde det fungerer på, det er at vi arbejder med vores form, og det kan vi gøre effektivt i de design options. Når vi har bestemt den mest optimale form, så begynder vi at arbejde med det, der hedder curtain panels, og begynder at lave nogle simple facader inde i modellen her, som vi kan arbejde med. Jeg kan lige se det her. Så den måde, det fungerer på, er, at når vi nu har bestemt her masse, så kan vi logisk begynde at bygge vores geometri op på en måde, der faciliterer den videre proces. Den måde, vi har arbejdet med det på her, det er, at den masse, som udgør de tre etager her, den går man ind og arbejder med at opdele den her facade på en måde og begynder at lægge nogle bokselementer ind. Og det gør så, at vi kan begynde at lege med vores facade og sige, jamen, det her vind, og så går over på den der igen. Så på den måde kan vi hurtigt og iterativt sidde og arbejde med vores facade baseret på den form, som vi har optimeret i de indledende faser. Når vi så har skabt en god forståelse for facaden, så begynder vi at arbejde med placering af rumfunktioner i forhold til både nogle energimæssige hensyn og selvfølgelig med nogle planlægnings- og arealmæssige. Der kan vi så gå ind i View Template, der hedder Base Program, og så kan I se, at vi har inde i vores form begyndt at fordele vores arealer herinde på en god måde. Når vi så har gjort det, og vi har bestemt vores arealer, og vi har styr på vores bygningsgeometri, så går vi ind og begynder at skabe. Det er simpelthen at bygge modeller op, der faciliterer det videre samarbejde i Revit. Det vil sige, at vores masser er delt op på de enkelte levels, sådan så at nu udgør i princippet en etage en masse, men også for at få et mere korrekt udseende og understøtte den videre proces, bygge det op med de dæk osv. osv. Det betyder, at vi bagefter, når vi kommer over i Revit, kan bruge de her masser som udgangspunkt for at få modelleret de facader effektivt og hurtigt baseret på det her design. Og det er noget af det, som I kommer til at lære senere i det her.